Er det nu, jeg skal komme med mit solofløj? Hold nu kæft. Bliver du nu aldrig barn mere? Altså, nu hvor du er konfirmeret. Superstar. Fede nar. Superstar. Altså en fed nar. Og Du er konfirmand i dag. Du er konfirmand i dag. Ja, det var det, jeg skulle sige. Nå, undskyld. Så altså, jeg hører, at du har været i kirke, og det er fandme sejt der. Med lækker frit tøj og sko, ja, det er sgu ikke et Ved lærer. du overhovedet, hvilken dag det er i dag? Tænk, det tror jeg faktisk nok. Det er nemlig torsdag. Ikke dig. Vi er her alle sammen for at deltage i din store dag. Dagen, hvor vi synger, fejrer dig og får tequila. For, altså, tequila var en joke. Det var jo bare gas. For dagen handler ikke om alkohol, men om dig, Så Mads. Mads, altså, du er så smart jo, og vi er dine gæster. Vi er alle sammen samlet, og for dig vi gerne fester. For du sidder lige der og ligner lidt en konge. Ja, så føler vi os mætte, mens vi fylder vores vomme. For når du smiler, så kan vi ikke lade være. At sige, du er konfirmand, du er. Du er konfirmand, og også lidt klam. Bliver du nu aldrig barn mere? Nu hvor du er konfirmeret. Nu hvor du er konfirmeret? Superstar. Fede nar. Fede nar. Superstar. Så vi lover dig, at altså, vi stopper nu. Haha. Troede du? Troede du? For der er mere. Der er mere. Der er mere, der er mere, der er mere, der er mere. Der er desværre mere. Okay. Derhjemme er du rolig nok, og lad kun de andre jobbe. På banen er du farlig, og lad dig ikke stoppe. Men altså, aviser og reklamer, de skal jo bringes ud. Er det egentlig dig eller mor, der er vildt spiller? Ved du en kær storebror? Ja, du er en S, eller? Det siger Ida, og det er ikke gas. Du er den flotteste nevø, jeg faktisk har haft meget længe. Der findes intet bedre end dig, og så penge. Men man ved du ikke er barn efter dagen, det er jo klart. Nyd din dag, drik igen, og i morgen det er ikke så rart. Du hænger sammen som greve og bold, lorterin. Passer sammen som greves første Men hold. når du smiler, så kan vi ikke lade være. At sige, du er konfirmand, du er. Du er faktisk konfirmand, du er. Wow. Bliver du nu aldrig barn her? Nu hvor du er konfirmeret. Fede nar. Superstar. Fede Superstar. nar. Superstar. Vi lover dig, vi stopper her. Men ved du hvad, der kommer faktisk Ja, der kommer mere. Der kommer mere. Så vær lige klar. Vær klar. Ja, vær nu bare klar, ikke? Ej, du er bare så sej, Kæft, hvor er Mads. du klar. Du er sej.